Hvad så YouTube? Det er Esben her. Jeg er jo en LG-fanboy, og øhm, jeg har tænkt, at jeg alligevel spytte lidt LG-sandheder i øh, hovedet på jer. Ja. Og det, jeg vil argumentere for, det er, at den telefon, der står her, som jeg købte sidste år, brugt sidste år, skal jeg lige sige, LG G3, at det stadig er en, en ret kapabel telefon, og måske hvis man er på udkig efter noget, og kan finde sådan en her brugt, så kunne det være en, en idé. Telefonen er, som man kan se, rimelig stor, 5,5 tomme skærm, ligesom mange af de nye flagskib, der kommer har. Den har en øh, meget, meget høj øh, skærmopløsning, 25 gange 1440, det der hedder 1440p, eller kaldes 1440p i hvert fald. Og den har øh, en bagside, man kan tage af, hvor man kan altså udskifte batteriet. Man kan også sætte et SD-kort i. Men øh, jeg har lige været inde på den blå avis og kigge, og der kan man så få sådan en telefon her for under 2.000 kroner. Der står indtil 1.900. Og hvis man kan få den et par hundrede kroner ned, så, så er man rimelig godt kørende. Og så får man altså en, en, en rigtig god telefon. Den har 3 GB RAM, hvis man køber den model med 32 GB hukommelse. Så det skal man være opmærksom på, når man kigger. Man skal altså ikke ud og købe den, der har der 16 GB, fordi den har kun 2 GB RAM. Så det skal man gå udenom. Jeg laver lige nogle dækbilleder, som jeg smider på her, så man kan se lidt om, hvordan telefonen den performer. Men, men ellers vil jeg bare sige, at jeg har altså været rigtig glad for den her. Klart, det er et fuldt plastikbillede, så det betyder, at skærmen er plastik, og bagbeklædningen er plastik og det hele. Men på trods af det, så synes jeg, at det er, at det er en rigtig, rigtig god telefon at bruge i, i, i dagligdagen. Og øhm, den har alle de fordele, selvfølgelig, som, som Android har. Jeg har gjort det med min at jeg har smidt en en custom rom på og det lægger jeg lige link til ned i i shownoterne eller i, i videobeskrivelsen her og jeg har også lagt en anden kernel på så det kræver altså, at man at man nørder lidt med den her så så kan man få rigtig god både batteritid og og man kan også få et styresystem, som jeg synes er, er rigtig velfungerende hvis man er træt af hvis man er træt af, af LG's skin så kan man lægge den her Google Now Launcher på det har jeg gjort og så får jeg det her Google Feed. I kan se, at jeg har en, en Counter-Strike-kamp kørende her i, en, i et vindue, der ligger oven på, på alle de andre vinduer. Det er sådan nogle dejlige Android-ting, man kan gøre, ikke? Um, men det var bare lige en, en, en kort anbefaling, eller i hvert fald en, en reminder om, at man med fordel kan kigge på nogle af de her lidt ældre flagskibstelefoner, købe dem brugt, og så stadig få, få rigtig, rigtig meget for, for pengene. Så et lille tip herfra, og skriv, hvis I, hvis I shopper den her. Jeg skal måske lige sige, hvis I er ude efter sådan en LGG 3 her, så lad være at installere øh, Mod på, fordi at den, øh, den rom den har ikke muligheden for at tilgå kameraet på samme måde som man har, hvis man bruger en rom der er baseret på LGs oprindelige styresystem. Det er sådan en super nørdet Android noget. Jeg lægger lidt links i, øh, i videobeskrivelsen som sagt, og ikke altid forfatter mig hvis I har øh, hvis I har spørgsmål. Tak fordi I kiggede med. Esben Aude.